Det er en pavillon, som gør en stolt som dansker. Den ligger på det helt rigtige sted og ses på afstand oven i købet. Og jeg har også kunne se, både ved selvsyn nogle aftener, der har været gode køer uden for bygningen. Så det er i hvert fald et umiddelbart signal om, der er interesse og nysgerrighed, og indholdet indeni er også noget, som skaber interesse. Danmark har rigtig godt brug for de her fremstød, når der er en større begivenhed i det her tilfælde. OL i Brasilien eksempelvis. Det er en begivenhed, hvor der kommer et hav af mennesker fra hele verden. Selvfølgelig for at opleve sporten, men rigtig mange går jo ture i, hvad skal man sige, i de områder, der er værd at se. Så det her svarer til, at Brasilien fik lov til at sætte en pavillon op lige ved siden af den lille havfrue. Men der kommer hele tiden et flow af mennesker og turister. Så det er jo ikke bare brasilianerne og kariokærerne, som ser den her stand. Det er meget af resten af den store verden også, som går forbi og kigger her.